Okay, det vi skal gøre, det er, at når I har når I har hentet den der ned, den der SSO, altså jeres egen personlige en, den her, så er det den her, I skal igennem, ikke også? Og have den på forsiden. Yes, og så kommer den til at se sådan her ud, ikke? På forsiden. Yes, det er det, vi gerne vil have. Cool. Øhm, så, og her der er der ikke nogen underskrift i forvejen, så det vi gør, det er, at trykker, oh, vi trykker Save As. Så trykker vi bare lige hurtigt skrive over, fordi så er det lettere at finde den. Men vi gemmer den som en JPEG, altså en billedformat. Ja, det er det man gør. Jeg har allerede gemt den, så det ligger. Så går vi herind. Ej, okay, men nu gør jeg det altså lige hurtigt igen, fordi det er meget lettere at vise. Og så ændrer jeg bare, den hedder bare JPEG. Cool. Nå, så har vi den her. Så får man den her, fordi der er åbenbart 2 sider på min, så den skal man ikke gemme. Den smider man ud. Og så har vi den her, som vi så åbner. Cool. Så har vi den der. Gør den lige stor skærm. Yes. Så herop, når man skal ændre i den. Så man tænker, man kan ændre i den der, men det kan man ikke. No. Så trykker man på den her værktøjskasse. Jeps. Trykker man på den her. Opret signatur. Jeg har allerede lavet min, så det er jo fint. Så trykker man opret sin signatur. Så enten... Jeg gider ikke have en stor skærm her. God video, var. God. Nå, her. Jeg har lavet min her, men ellers skal man trykke her, og så kan man faktisk bare skrive. Se, ligesom jeg bruger mit pegefelt nu, altså min mus. Bam. Så kan jeg bruge den. Nej, det gider jeg ikke. Ellers, som jeg har gjort, kommer jeg lige til at se mig her. Okay. Så kan man bruge kamera, hvor det er, at man skriver sit navn. Nu finder jeg lige noget smart. Okay, det her. Nå, den er ret vigtig. Nå, okay, nu viser jeg bare lige hurtigt. Når det er, man skal bruge kamera, fordi den her lille blå streg, der skal man sætte. Det her bliver sådan virkelig lang video. Nå, whatever. Prøv at se, så har jeg skrevet min underskrift her, ikke? Så sætter jeg den her. Jeg gider sikkert ikke engang nu. Okay. Det er super fedt. Okay, det hjælper ikke min pointe, men det burde gøre sådan, at der kommer sådan noget sort noget, sådan så der. Altså man skal bare vente, og så skal man holde den op foran den blå linje. Bum. Så trykker man OK. Bum. Så er der oprettet en signatur. Så tager man den her ind. Så prøv at se. Så tager man den her ind. Og sætter her i det. Kan man mindre. Bum. Se, så er der en signatur. Det som jeg så har gjort, det er, at jeg bare har taget noget tekst her ved siden af. Og skrevet mit navn. Bummelum. Det er jeg så bare sat lige ved siden af. Og så har jeg også skrevet datoen. Som er den 17. i 2. 2017. Bum. Jeps. Så er den nogenlunde der, ikke? Og så skal man bare gøre sådan her. Og så er den faktisk, se når vi åbner den igen. Sådan så står det hele hernede. Cool. Så tager vi lige et random dokument. Det vil så gøre. Fordi man har jo sin formelle forside som den her, og så har man sin egen personlige forside. Så sætter vi den bare ind som et billede.
Det er super let, ikke? Så sætter vi den lige bag teksten, så vi faktisk også kan rykke rundt på den. Så kan vi strække den, sådan så den ikke bliver grim. Bummelum, vi har en formel forside. Selv tak, bitches.